Annette Edel, At se ind i sjælen. Indtalt af forfatteren selv i 2021. Velkommen. Velkommen til min anden bog. Ligesom min første bog er det et indblik i mit liv, og især af det spirituelle og det åndelige. Bogen er ikke perfekt, det ønsker jeg ikke, og helt sikkert vil der et eller andet sted i bogen være noget i teksten, der minder om bog nummer 1. Sådan er det også i live. Noget og nogle ting vil gentage sig. Ingen behøver at være perfekt. Det er sgu for anstrengende. Denne bog er hop frem og tilbage i tiden, og jeg vil tilføje ting i den, som jeg oplever i nuet. Ikke alt er omtalt i bogen. Jeg fortæller det, jeg føler for. Hvem er jeg? Mit navn er Annette Edel. Jeg er født 1966 og opvokset på Bornholm. Først boede vi jo Kirkeby, Smedegade, hvor også min farmor kaldte bedste og min farfar boede. Deres søn var ikke min biologiske far, som jeg først erfarer senere i livet fra andre i familien. Men mormor havde den største betydning i mine første 8 leveår. Og efter det som en livlinje til det åndelige. Et af billederne, du ser i bogen, er mig som barn og hende med vejen til hende imellem os. Men som 5-årige flyttede vi til Rønne. Først boede vi i Fiskerstræde i et lille fiskerhus i den gamle bydel. Men et års tid efter flyttede vi til Midgården, som var nyopførte rækkehuse og lejeboliger i øsamfundet Bornholm. Hvor jeg tit og ofte mærkede det ikke at være god nok i nogle småborgerlige, fattigfine folks øjne. Vi boede ikke fint og flot. Jeg gik ikke i det rigtige tøj og har aldrig ejet en Barbie-dukke. Men jeg havde en næredukke, og så lærte jeg lynhurtigt at læse. Så biblioteket var fantastisk. Jeg slæbte bøger hjem derfra. Men da jeg gik ud efter 10. klasse fra folkeskolen, havde jeg overhovedet ikke styr på, hvad jeg skulle. Uddannelse lå ikke i kortene. Jeg kom i huset. Derefter startede jeg på Arna Røgeri. Det var sæsonpræget, og kom så senere til at arbejde på en fiskefabrik. Jeg havde ikke så mange muligheder. Jeg havde fået at vide, at jeg skulle flytte hjemmefra, før jeg blev 18, da det ellers ville gå ud over min fars pension. Så der lå meget tryk på mig fra min såkaldte fars side, som jo ikke var min biologiske far. Det mærkede jeg indimellem i barndommen, uden at vide, hvad det handlede om, som jeg også fortæller om i bog nummer 1. Heldigvis har jeg lært, at jeg er mere end god nok. Sample complete. Ready to continue?